Vi har jo egentlig hørt det 1000 gange. Vi skal belønne på det rigtige tidspunkt. Spørgsmålet er bare, hvornår er det rigtige tidspunkt? Hvis du ønsker, at din hund bare skal sidde, og du gerne vil belønne for det, så gør det. Hvis du gerne vil have, at din hund den sidder på plads, ligesom Enzo han gør nu, og kigger op på dig, så er det der, du skal belønne. Hvis du vil, som jeg altid gør, vi bruger indlæring og læring og kognitiv terapi, altså kognitiv tålmodighed, så skal du belønne på et helt tredje tidspunkt. Så skal du belønne, når hunden sidder og slapper af. Altså ikke bare at sidde. Vi har taget en beslutning om, at sidde, det er ikke bare sidde, og så får du en belønning for det. Nej, du skal sidde ved siden af og slappe af. Og sådan en som Enzo, som er så hurtig en hund, altså sådan en gududududu, bare derudad, de skal jo lære det her, hey, ro på, slap af, skat, få overblikket, op i helikopteren, kig ned, alt det her. Så derfor belønner vi altid for, at de lige puster ud, og de lige laver den her, du ved, og jeg sidder, fordi det nytter ikke noget, hunden sidder og kigger på dig og får en belønning, og så sidder den sådan her, kom nu, fordi så får du den her bagefter. Så vi skal have slappet af. Vi skal have, som han egentlig gør nu, sidder egentlig bare og er der. Jeg er ligeglad med, om han kigger op på mig. Det er ikke det, det handler om. Det handler for mig om, at det er, at han sidder og slapper af, og lige nu så scanner han bare. Så hvornår belønner man på det rigtige tidspunkt? Det er en beslutning, du tager. Jeg har taget den beslutning, at det er, når de slapper af. Ikke et sekund før. Tager det lang tid med nogen hunde? Ja, det gør det. Og nu sidder han og slapper af. Så nu får han lige en godbid. Sådan der. Stille og roligt. Gør ikke så meget. Det er ham, der skal tænde mig. Se nu ham, som det er ham, der har kontakten. Altså stikkontakten til at tænde og slukke mig. Og jeg er pæren. Eller du er pæren. Det er ham, der tænder dig eller slukker dig. Gør han det rigtige, så får han godbider. Så tænder han også. Men du skal beslutte dig for, hvornår er det rigtige tidspunkt. Og tidspunktet for mig er, når I kigger på ham nu her, så sidder han sådan lidt. Det er også lidt koldt i dag, ikke? Han måske har haft en lille jakke på, men det går lidt, fordi han får lov at løbe herude lige om lidt. Og så løber blodet rundt igen, ikke? Det der, han gør der, og egentlig bare er der. Sidder og scanner rundt. Han sidder ned, han sidder og scanner, han sidder og slapper af. De tre ting på én gang, det er det, jeg besluttede mig for at belønne. Ikke at han sidder, men han gør alle tre ting på én gang. Om han kigger på mig, eller han scanner, faktisk, det er jeg ligeglad med, bortset fra, at hvis han sidder og kigger på mig, så har de oftere den her. Hvis han sidder og scanner, så slapper han faktisk hurtigere af omkring det her. Og den tålmodighed, den skal vi have. Så det er at belønne på det rigtige tidspunkt. Nu sidder han der, og det han gerne, altså nu sidder han der ligesom, hvad så? Så siger jeg, nu går jeg faktisk, altså det vi skal, det er, at vi skal ud på marken der. Og jeg skal egentlig vise jer, hvordan er jeg egentlig er kommet hen til det her tålmodighed omkring det her. Fordi det her tov, jeg har, det er 10 meter langt. Men i stedet for bare at gå direkte derhen, og så laver jeg sådan et breakpoint, der egentlig hedder, at jeg går lige et par runder her, og så går jeg derhen, så kan jeg forklare, hvad det er, jeg gør på vejen. Så skal I prøve at se. Enzo, kom plads. Og så holder vi energiniveauet helt nede, ikke? Vi slapper helt af. Tag det helt roligt. Sådan. Jeg har heller ikke travlt. Jeg skal ikke gå hurtigt. Han skal egentlig bare følge efter, kan I se. Sådan her. Kom, dreng. Enzo. Jeg tror rent faktisk, han skal ud. Sådan. Jeg tror faktisk, han skal ud og lave noget nu her, ikke? Men det, jeg gør, det er, at nu venter jeg her. Altså, jeg går lige herud på marken. Og så siger jeg, sæt. Og viser ham blien. Altså med hånden her. Så giver jeg ham lidt mere snor her, kan I se. Jeg træder lige på den, så hvis han laver fejl og løber, så kan han ikke løbe. Og alle de der kraver deroppe, de larmer af helvedes til. Så giver jeg ham 3-4 meter. Sådan her. Den er 10 meter lang jo. Nu træder jeg på den her med foden. Og han kigger jo meget på min hånd. Han kigger op på mig, ligesom, hvornår sender du mig afsted. Det gør jeg selvfølgelig først, når det er, at han slapper af. Altså, at han tager det roligt. Og det kan jeg se på hans øjne. Hans øjne er blevet meget, meget bedre på de her 10-12 dage. Altså sådan ro på, fordi jeg har belønnet det hver dag. Som i hver dag. Det er noget, der tager lidt tid. Men det kan sagtens lade sig gøre. Nu får han den der, og han tager den med ro på. Og jeg kan først sende ham afsted, når vi tager det. Altså, og jeg gør det med min hånd.
sådan, altså lige så stille og roligt, og jeg gør det langsomt. Altså jeg gør det ikke hurtigt. Enzo, kan I se her, hvad jeg gjorde? Jeg kørte bare hånden sådan der frem. Ikke noget med store lyde og fri og alt muligt andre, fordi så ville det sige dunk. Og det startede han også med. Men lige nu, der skal han jo egentlig bare ud, lige at tisse, lige at være der. Men så skal du slet ikke ud og lave noget, hva? Kom dreng, du blev for dygtig. Det er ikke så godt, hva? Sådan der. Jeg kan se, går han bare med mig. I kan se, den er jo lang, den der. Men jeg ønsker jo rent faktisk, at han bare skal tulle nu. Så nu tuller vi. Altså, vi tuller bare på marken. Han må gerne gå ud og tisse. Han må gerne gå ud og prutte. Han må gerne gå ud og lugte til sådan der. Nu er han ude i det her, ikke? Så beslutter jeg mig for, at den skal kun være den her afstand, som vi har nu. Altså der, hvor jeg trådte nu, ikke? Her, som cirka den her afstand. Og den bygger vi jo selvfølgelig ud længere og længere og længere. Jeg kan godt lige gå og arbejde den her snor ud samtidig med, at jeg snakker med jer. Og så gør vi jo den snor længere og længere og længere. Det vil sige, det er jo måden, hvorpå at det er, at vi til sidst kan have ham fri, når han også kommer på indkald og alle de andre ting, der skal til. Men det er sådan, man bygger det op, lige så stille og roligt. Men for 12 dage siden, prøv at høre, der havde han eddermame 22 af de største raketter i røven, og det sagde bare, tjubang, chokolademand. Nu kan jeg se, nu er den sådan her. Nu siger jeg ikke noget. Altså, jeg siger ingenting til ham. Jeg tuller bare, fordi hvad er det, jeg gerne vil opnå med det her? Det er, at vi bare tuller rundt. At vi egentlig bare er der, at han følger efter. Han går og snuser i jorden. Jeg vil gerne have, at der er, at han er hund nu. Jeg vil gerne have, at han tuller. Jeg vil gerne have, at han bare er der. Enzo. Sådan der. For ligesom at vise ham, du behøver ikke at gå ved siden af mig, så sender jeg ham sådan bare ud med dig. Det er fint nok. Jeg tuller bare rundt. Det er lige meget, hvor jeg går hen jo. Jeg går her bare. Det her, det er jo træning. Så det her, det handler jo om, at jeg har ikke travlt. Jeg skal jo ikke nogen steder, kan man sige. Sådan der. Kan jeg se, nu løber han ikke længere væk end det der. I starten, der rev han jo armen af mig. Altså, som, ja, den er altså 10 meter lang. Altså ikke armen, men snoren. Der rev han jo armen af mig, fordi jeg skal bare ud over og stepper det. Men det handler jo i bund og grund om at være sammen. Det handler om, at vi skal gå tur sammen. Han skal holde øje med dig. Han skal synes, at hey, det er egentlig meget fedt at være sammen med dig. Og Henrik, du finder alle de sjove steder. Og du finder alle de gode steder. Nu går vi på marken, og det er jo verdens fedeste for en weimaraner at få lov at være plov og støve op, ikke? Og næsen overtager, det kan I se nu, overtager næsen lige så stille og roligt. Og han får lov at være hund, ikke? Han kigger lidt på mig. Jeg kigger tilbage på ham, når han kigger på mig, ligesom for at belønne ham i, at jeg har set, hvad du gør. Det er fint, skat. Det er fint, du holder øje med mig også. Men det er altså belønnen på det rigtige tidspunkt. I min verden, det er, at når de får pustet ud, jeg kan egentlig prøve at komme med herover, der kan jeg stå lidt, der er sådan en julespor, det er sådan lidt bedre, ikke? Og så igen, nu skulle han faktisk ud og gøre noget, og det kan han så få lov til at gøre for sig selv, ikke? Han skal ud og gøre stort, og det er jo fint. Så igen, så træder jeg bare på ham her, altså på snoren, kan I se hernede, der træder jeg bare her, så har han vel, ja, 6 meter, 5 meter, 6 meter. Når han er færdig, så udnytter jeg selvfølgelig, at lige nøjagtigt, når han er færdig, så kalder jeg på ham. Kom, dreng. Sådan der. Kom. Kom. Enzo. Ned i knæ. Sådan der. Så det kan betale sig for ham at komme hen til mig, ikke? At jeg har et par gode bidder. Sådan der. Enzo. Sådan der. Og sender ham lidt ud igen. Det er jo ikke fordi, at det er, at vi laver et indkald. Så er det jo ikke, nå, nu er vi færdige, nu stopper Tivoli, nu skal vi hjem. Nej, nej. Det der gør jeg en 3-4 gange, eller 5 gange, sådan. Det er sådan, nå okay, nu går vi så plads, ikke? Men prøv at høre, det er sådan her, vi gør det. Det er sådan her, at vi får det til at fungere på den lange bane, med at det er, at han kan komme længere og længere væk. Nu kan I godt se, nu har han jo et godt stykke væk, ikke? Men det er det her med beløn på det rigtige tidspunkt, det er så sindssygt vigtigt. Så nu vil jeg tulle lidt videre, og så kan I jo... Så kan I jo prøve at se, om det også virker for jer med jeres hund og belønne på et andet tidspunkt, end det I plejer at gøre. Så god dag!